Så nu tager jeg sin kniv og gaffel op. Stikker ned i kødet. Du burde være sportskommentator, men det er jo så i detaljen simpelthen. Det skulle han jo ikke, for det er ikke kød, det er en pølse. Det der. Undskyld, pølse. Ja, det er en pølse, ja. Hvad er det hvide her, Benjamin? Kan du lige stikke mikrofonen over til Benjamin? Det er en... Jamen, hvad skal vi sige? Det er en art hollandaise, ikke? Det er en... Jamen, det er en hollandaise. Okay. Super. Hey, du skal huske asparges. Skal jeg lige huske lidt asparges også? Ja, og lidt... Ja, nu kan jeg begrænse, hvor meget jeg kan have på den her gaffel her. Jeg prøver lige det her engang. Ja. Nej, jeg tænkte på det der. Ovenover pølse. Det er ikke synd, jeg synes, det er jo. Hvad siger du, Bok? Du siger ikke så meget. Jo, jeg synes, det smager godt. Hvad siger du til det, Dalle? Jeg synes, det smager godt. Det kan du godt lide. Ja, du skal godt lige have lidt asparges oveni. Er du sådan meget en grøntsagsmand? Overhovedet ikke. Det kunne du ikke lide. Så du skal spise dine grøntsager. Du sagde lige, du ikke var det. Kan du bestemme dig? Grøntsagerne har ikke godt af mig. Nå, okay, det er på den måde. Det smager godt, ja. Skal du også lige have lidt af det der? Nå, har du lige taget? Der har du lige taget. Ja. Smagte det også godt? Hvad synes du om det der vildsvin? Er der noget, du kan sammenligne det med? Lidt røget måske, men det smager godt. Ja. Jeg synes, det smager rigtig godt. Jamen det synes jeg også. Jeg synes, det smager rigtig godt. Og du selvfølgelig også stillet brød til. Det har vi ikke smagt noget af. Det er nok for dårligt. Det skulle vi næsten have gjort. Tag lige en bid brød der. Jeg skal lige vente på den kloge, han kommer. Du skal lige have den kloge. Nå, tak skal du have, mand. Han står og lægger an på mig. Det er ikke kun din kommende Jon Rune, han er forelsket i Benjamin. Nu er han også forelsket i mig. Jamen, jeg tror, Rune bliver ked af det. Jeg tror, han bliver jaloux, måske. Det er jo godt tænkes. Ja, han er jo også single, så. Han sidder dernede nu og sidder ved at tude. Jeg håber, han laver noget smørbrød lige nu. Ja, han laver noget smørbrød. Rune, er du i gang? Kom i gang, Rune, hvis du kan høre det her. Nu! Det skal lige siges, at Benjamin han er ikke bare stillet op med god mad. Det er også rødvin til. Og hvis Fritz havde været her lige nu, så var han helt op at køre. Jeg er mest til hvidvin, men rødvin det er altså også rigtig godt, hvis det er til kød. Og det er det jo, kan jeg se. Hvad er det for noget, vi skal have nu, Benjamin? Vi skal have marsklam, vi skal have friske asparges, en pebersovs, bagt kartoffel og små kartofler. Okay. Og så et glas rødvin. Og så et glas rødvin til jer. Jamen Dalle, jeg synes bare, du skulle smage for. Du kan give kameraet til Benjamin. Og tage en kniv og gaffel. Nå, det skal jeg alligevel. Du skal tage ja, det skal du alligevel, ja. Nå, jeg tror bare, jeg skulle... Nej, du skal bare tage det med fingrene. Nej, det skal jeg nok være. Jeg skal også spise. Det er nemt, ja. Nå, Dalle, nu må du lige stoppe med at spise. Nu skal jeg lige prøve at... Jeg bliver helt rødt med. Det Det er er simpelthen så godt. Jeg skal have en ordentlig stykke her, kan jeg lige så godt fortælle. Jeg lige have en fri. Bare kan prøve intensivt, og så skærer jeg det der kød. Ja, det er jeg god til. Kan du godt se. Han ryster lidt over fingrene. Det gør jeg. Fordi han er sulten. Jeg er meget sulten, ja. Han ved, det er god mad jo. Lige præcis. Hvad smager det? Det smager rigtig godt. Okay. Du får lige så prikken over i det. Og man selvfølgelig have lidt, lad os lige, man skal lige have lidt vin til. Jeg synes lige, skal vi skåle? Ja. Skål. Sådan her. Ja, det skal lyde ordentligt jo. Ja. Spis som gris, Ja, han spiser ikke særlig kønt. Hvad siger du til det, Dalle? Smager godt. Kan du godt lide det? Jeg har lidt specielt smag, men det smager godt. Hvad Konsistensen er lidt speciel er fløden eller hvad? Eller er det røde der er ovenpå? til fløden. Okay, det er så helt i orden. Prøv nu. Jeg skal lige prøve. Så tager du lige mikrofoner der engang. Ja, jeg kan godt mærke, at den er lidt hård, den fløde her. Den er jo sat jo. Den er jo sat jo, det er jo lige præcis det. Klogt. Det smager lidt ligesom konsistensen af den fløde der, det er lidt ligesom, ja, hvad er det nu det hedder? Er det budding? Er det ikke budding, der smager sådan? Eller har lidt af det samme konsistens, lige præcis, ja. Det synes jeg nok. Men det smager rigtig godt. Det kan jeg godt lide. Det er sådan meget frisk også. Så man bliver lige sådan, det er ikke sådan en tung dessert. Nej. Men der Det er forår jo. Det er forår, lige præcis, ja.